hvad du gør. Nej, jeg tager bare et langt billede. Skal vi lige se her? Whoops. 3 fejl. Vi ser Chris. 0 fejl. 1, 2, Ikke flere. 4, 5 fejl. Den var ikke god. Var den god? Lad os se din igen. 1, 2, 3, 4, 5. Der var 1 der. Der var 1 til der. Og der var 1 til der. Det skal ikke så og 1 til der. Nej. Der er vi enige om, at skala staves sådan her. Det er vi Jeg jo. sagde skala. Jeg sagde skål. Skål. Staves ikke sådan der. Jeg er ikke sur på dig. Syng lige en sang om. Den der er alle mine veninder. Den er du så god til. Vil du synge? Nej. Her kan du godt komme med dit kamera, hva'? Prøv at se, whoops, hov, der var fingeren. Hey, stops. Prøv at stoppe med at filme, mand.